Når du vil opgradere din Dynamics NAV til Microsofts nye Business Central, så er der tre måder, du kan gribe projektet an på. Og dem skal vi snakke om her. Det handler om penge, og sådan en klods her, den er 10.000 kroner værd. Dem har Peter herovre brug for en hel del af. Fordi han vælger det traditionelle full service projekt, hvor hans ERP-leverandør tager sig af hele opgraderingsprojektet. Og det er selvfølgelig ikke godt at sige, hvor meget det lige koster, men i Peters tilfælde, så skal han have overført en række tilretninger, han skal have migreret en masse stamdata, det kræver en række workshops, og brugerne skal undervises, og det ender med at koste ham 300.000 kroner. Se, Maria her, hun skal have udført præcis det samme i sin virksomhed, og hun vælger et skabelonbaseret ERP-projekt. Det er stadigvæk ERP-leverandøren, der udfører alt. De benytter sig bare af skabeloner og standardopsætninger. Maria får ikke lov til at skræddersy alt, og det kan hun egentlig godt leve med, fordi i sidste ende så kan løsningen det samme. Peters løsning fungerer på Peters måde, og Marias løsning fungerer på en best practice måde. Det er forskellen. Og så koster Marias projekt 80.000 kroner, som faktisk er en fast pris. Og så kommer vi til Anne, som har valgt et gør-det-selv-projekt. Og lad os starte med prisen, fordi det koster 7.500 kroner. Og det skyldes jo, at Anne selv udfører arbejdsopgaverne. Hun får en vejledning, hun skal følge trin for trin. Hun får faktisk al den best practice-opsætning og skabeloner, som Maria også har fået, så hun ender grundlæggende det samme sted. Anne skal bare selv udføre arbejdet. Og hvis hun skal dække det samme som i de andre projekter, så bruger hun sikkert et par uger på det. Og til at støtte hende i det, der har hun en videoportal, hvor de konsulenter, som plejer at komme ud på de andre typer projekter, har optaget videoer af, hvordan de udfører de enkelte opgaver. Og så kan Anne gøre præcis det samme i hendes eget projekt. Og hvad er så det rette valg for dig? Det kommer an på, om du gerne vil have alt skræddersyet, eller om du hellere vil bruge best practice skabeloner til at komme hurtigere i mål, eller om du gerne vil tage kontrol over projektet og gøre det selv. Valget er dit.